Det meste af verden taler om CO2, og det er ikke nyt, at vi skal reducere den globale udledning af CO2 og andre drivhusgasser. Udledningen er nemlig med til at øge den globale temperatur, så det påvirker vores klima. Regeringen har derfor sat et mål for, at Danmarks udledning af CO2 skal reduceres med 70% frem mod 2030 og med 100% frem mod 2050. Men det er ikke nok bare at reducere udledningen. Vi er nødt til at tage flere løsninger i brug, hvis vi skal bremse den globale opvarmning. En af løsningerne er simpelthen at fange CO2'en, inden den ryger ud i atmosfæren. Og hvordan gør man så det? CO2-fangst er en teknik, hvor vi kan fjerne CO2 ud af røg, sådan så det er, at det ikke kommer ud i atmosfæren. En af måderne, man kan fange CO2 på, er ved at filtrere CO2'en fra den røg, der kommer fra f.eks. tung industri og kraftvarmeværker. På den måde når CO2'en aldrig ud gennem skorstenene. Det gør man ved hjælp af en kemisk væske, der fanger CO2-molekylerne i røgen. Væsken med CO2 bliver opvarmet og behandlet, og kan derefter lagres i undergrunden eller genanvendes til f.eks. grønne brændstoffer. På kemiteknik, hvor jeg kommer fra, ned på DTU, der har vi jo en lang tradition med netop at kunne lave forbedrede procesanlæg. Det nye, vi faktisk er begyndt at gøre, det er også at tage tingene med ud der, hvor de foregår. I stedet for bare at stå inde i laboratoriet og hælde ting i kolber, så tager vi faktisk hele teknologien ud til der, hvor det sker. Og her står vi så på Amager Ressourcecenter. Det kan altså indtil videre bedst betale sig at fange CO2'en der, hvor der er meget af den. Nemlig i industrianlæg og forbrændingsanlæg, som f.eks. Amager Bakke. Altså det her anlæg var faktisk noget, vi begyndte at tænke på allerede for 3 år siden. Nu står vi her, det vil altså sige, at det har taget 3 år at komme herud. Og nu laver vi test hen over det næste halve år. Og så bagefter så skal vi så videre ud og lave test ude hos andre virksomheder. Vi er så langt, at det her anlæg, det er teknologi, vi kan bruge allerede om 3-4 år. Vi har også andre projektidéer i gang, hvor det er teknologi, man først skal bruge om 10-15 år. Men det er vigtigt at have de andre teknologier også, fordi de skal gøre det bedre end det, vi har i dag. Hvis man lige går herhen, så kan vi faktisk se, at den kommer et stort rør ud. Så det er her CO2'en kommer ud, hvor vi så kan sende den ned i undergrunden bagefter. Vi kan komprimere den først, og så sende den ned i undergrunden. Vi kan også bare sende den ud til en anden container, for eksempel, hvor vi kunne lave den om til noget andet. Herefter kan CO2'en indgå som et nødvendigt råstof til at producere grønne brændstoffer, for eksempel til fly og tunge lastbiler, der har svært ved at blive eldrevne. Den store hovedudfordring, det er energiforbruget, og det er også det, vi kigger på her i anlægget. Hvordan kan vi reducere energiforbruget? Der er også nogle politiske udfordringer, nogle strukturelle udfordringer i Danmark med, hvor skal man putte det hen, og er vi i stand til at gøre det hurtigt nok? Men helt klart energiforbrug, og det er det, vi også kigger på, hvordan vi kan bruge ny varmepumpeteknologi til at reducere energiforbruget. Fremtidsperspektivet for CO2-fangst er meget stort. Vi kan fjerne mange millioner ton CO2, og hvor meget er det? Jamen altså, Danmarks udledning i dag er ca. 50 millioner tons drivhusgasser. Så en stor del af den del vil vi faktisk kunne fjerne med den her teknologi. Men det kræver, at vi netop står her og udvikler. CO2 kan altså gå fra at være noget, der skader atmosfæren, til noget, som vi kan genanvende og handle med. Det kræver investering i forskning og infrastruktur. For CO2-fangst er en vigtig brik i Danmarks klimaaftale og kan blive afgørende for, at vi når målene.